Kære gæster, jeg har trukket indendørs på grund af regnvejr, men så var jeg heldig at finde en marabu på 1,6 kg i slikskabet. Den satte vi på spil i weekenden. På den måde er alle børn og familier, som gæster søger i løbet af weekenden, de kan snuppe et billede, et godt af slagsen, læg den som kommentar i den her tråd. Søndag aften kl. 21, der udvælger jeg det billede, som jeg synes er bedst, og den heldige, dygtige familie, og så besked direkte om, at de kan komme og afhente den her. Rigtig god weekend, og knæk og bræk derude.